I dagens Danmark er der masser af tøjbutikker, og der er masser af stangtøj, man kan få billigt, og man kan købe meget tøj over nettet. Men her i Roskilde findes der faktisk også en skrædder, som har lang erfaring og er uddannet i et fint sted i København. Og hun har sin egen lille ydmyg butik her i Roskilde, hvor man kan få syet den helt rigtige brudekjole, eller hvis man har en særlig idé til en festkjole, eller en konfirmationskjole, eller dåbskjole, så kan man komme her på Haraldsborgvej. Jane Billing, hvor er du uddannet henne som skrædder? Jeg er egentlig uddannet haute couture syersk i Magasins modelsystue for mange, mange år siden. Og der står man 4 år i lære, og da jeg havde stået 4 år i lære, det sidste år var jeg lærer, der havde jeg selv fået en elev. Og så var jeg på designskolen inde i København i 2,5 år. Så det har taget 6,5 år at få min uddannelse. Og så syder du jo også for berømtheder inde i København. Ja, ja. Stort set alle, både til vores gamle dronning syede vi jo til, ikke? Og skuespillere, og Clara von Toppi, den har haft en pragtfuld oplevelse med at blive inviteret hjem og spise hos en skøn dame. Ja, jamen stort set. Hvis du ser alle de gamle film, så har jeg stort set, Jean og jeg også, syet de fleste af modellerne, ikke? Ja, hvem var det, du arbejdede sammen med? Jean Fo, der har jeg haft forretning sammen med, inde i Gothersgade. Ja. Sådan rigtig. Og en salon. For de yngre seere, skulle du måske lige fortælle om ham? Jamen, han var jo meget farverig, ikke? Så ja, hvordan han blev uddannet som skrædder, men ville så også lære at sy kjoler, så han kom op på systuen, hvor jeg sad og syede i et år, og så var det, han så tog til Paris. Og så startede han noget op herhjemme, men senere tog han til Paris og startede noget op, og ligesom han skulle have modeopvisning, så blev alle hans ting stjålet. Så der gik han mere eller mindre for lidt. Og så tog han til Danmark igen og startede op og syede kostymer og sådan noget. Ikke? Jo, han var meget, meget dygtig. Det var han. Og hvornår kom du så til Roskilde? En nytårsaften kørte min mand og jeg ned og så fyrværkeri. Og så var der en lille forretning. Og så siger min mand, der havde jeg gået hjem i 6 år. Og så sagde min mand, nu synes jeg, du skal starte op igen. Ej, det tror jeg ikke, jeg vil. Og så ringede han til min søn, som læste til arkitekt i Jylland, og så sagde han i Aarhus, så sagde han, jeg synes lige, du skal komme hjem, fordi vi har fundet en lille forretning. Og så kom de og gjorde den i stand. Så det var 1999, at jeg startede op der. Og så er der blevet syet metervis af tøj siden dengang? Simpelthen. Og har mange dejlige kunder, stadigvæk de samme kunder, fra da jeg startede i 1999. Og hvad er det så for nogle opgaver, du har her i 2015? Konfirmationskjoler. Blandt andet først til mit barnebarn, og så har jeg en dragt, og så har jeg en frakke, og så kan der godt lige pludselig en pige ringe og sige, kan du nå at sy mig en kjole? Og så gør man så også det. Men hvad kan det handle om? Altså, der er jo nogle kvinder, som synes, det er en katastrofe, hvis man kommer til en fest, og der er en anden en i selskabet, der har en mane til. Ikke fra mig. Det kan jeg godt love dig. Er det for at undgå sådan en situation, at man kommer til dig? Ja, det er det jo. Og så også, hvis mange af mine kunder rejser meget, og hvis de så har købt noget stof i udlandet, så vil de jo godt have designet noget. Jeg har en kunde, som rejser meget og køber mange lækre stoffer i udlandet. Og hen har jeg syet lange selskabskjoler med jakker til, eller toppe, eller lange nederdel til. Hen har jeg syet meget til også, ja. Men er det så sådan, at kunderne de kommer med en bestemt idé om, hvad de gerne vil have? Det kan de godt have, ja. Og så gør jeg jo det. Hvis jeg ikke er helt enig, så laver jeg forskellige tegninger. Og så tager jeg, hvis nu det er en overdel, så laver jeg det på sådan en, på den tegning. Og så laver jeg en anden nederdel, og så tager jeg en nederdel derover og bytter om på det, kunden har sagt. Og lige pludselig så har hun valgt det, jeg synes. Og så bliver hun tilfreds, forhåbentlig. Men du skal vel også nogle gange være sådan lidt gelinde med, hvordan du rådgiver folk, hvis nu man har en idé om, at man kan skrue sig ned i en stram sag, og så er det måske ikke lige det bedste for ens façon. Der må jeg nok indrømme, at lige siden jeg startede op her i Roskilde, der har jeg fortalt folk, hvad jeg synes. Og jeg har da også været ude for, en kunde sagde, jamen hvis du ikke vil sælge mig den kjole, så må jeg gå et andet sted. Så siger jeg, det vil jeg ikke. Fordi du kommer til at blive flottere end din datter, som jeg syr brudkjole til. Så det gør jeg ikke. Og så kommer datteren dagen efter og sidder og græder på sin stol, på stolen og siger,
hvor jeg er glad for, at du har sagt det til min mor, så hun ikke stjæler billedet. Det kan man komme ud for. Men ja, jeg må indrømme, jeg har nok sagt min mening hver gang, når der var noget. Det har jeg. Fordi jeg har sagt, jamen ved du hvad, hvis du absolut vil have den kjole, så betinger jeg mig, at du ikke siger, at den kommer fra mig. For så ødelægger du mit rygte. Så det vil jeg ikke have. Og hvad skal en flot kjole, hvad skal den kun gøre? Det skal jo være pigen, man lægger mærke til. Og så er det jo helheden. Det er jo ikke kjolen i første øjeblik, man skal lægge mærke til, vel? Det er helheden, man skal se. Så der skal jeg jo gå hen og forme først en stavt, så kunden ved, hvad det er, jeg taler om. Og hvad er en stavt? Stavt, det er sådan noget, ligner noget læret, tynd læret. Der laver jeg først en skabelon, som jeg nu synes. Og så er hun kunden så med til at sige, det kan jeg lide, eller det kan jeg lide, eller det kan jeg godt. Så det kan jeg godt se, hvordan det skal være. Jeg laver altid stavt først, uanset hvad jeg syr. Og så bliver det rettet til. Så der er noget, til. Man kan prøve. Ja, ja. Sætter en nål i, og du kan også sige, at det er noget læret, ikke? Men det hedder stavt inden for min branche, ikke? Ja. Men, nu er der kunder i butikken, Jane. Du må hellere tage telefonen. Må jeg? Ja. Jane, lige nu har du så travlt med konfirmationskjolerne. Ja. Og er det sådan, at alle piger har kjole på, når de bliver konfirmeret? Det er det nu. For nogle år tilbage, så havde de lige så meget slags på og en sød bluse, ikke? Men de fleste piger i dag har kjoler på. Og det sjove er, at når de kommer ned og vælger en rigtig prinsessekjole med strutskørt og paljetter det hele, så er de Converse-sko på til. Så det skal være lidt sporty, men alligevel lidt romantisk. Især hvis det er sportspiger. Mit barnbarn, hun er ridepige, og hun skal altså også have Converse på, selv til den kjole, jeg skal sy. Men der er også nogen, der kommer og vil have nogle høje hæle og sandaler. Ja. Men kan man nogle gange synes, at de måske kommer til at ligne nogle små brude i virkeligheden? Jo, men så skal du prøve at dæmpe det ned, så de ikke gør det. Ikke? Jeg siger gerne til de fleste piger, at de skal have stropper på deres kjole. Men det er jo ikke altid, det er mig, der bestemmer. Altså, pigen bestemmer jo, hvis hun har aftalt med sin mor, hun godt må have en corsage, så skal den jo bare sidde så stramt, for ellers går de bare og hiver den op sådan, og det har jeg sagt, det må du ikke gøre, for det ser grimt ud. Så det skal sidde ordentligt? Det skal sidde ordentligt. Ja. Det skal sidde endnu strammere, når der ikke er stropper til sådan piger. Så det vil sige, hvis man kommer til dig og gerne vil have et godt råd om kjolen, så får man klar besked? Ja, det må jeg nok sige. På en pæn måde. Ja. På en pæn måde. Ja. Men så får man også et resultat, som... Ja. Og jeg tror også, det er derfor, jeg har de samme kunder, fordi de ved, jeg er ærlig omkring det, jeg sælger til dem, og det, jeg vejleder dem med. Og de kommer også og siger, jamen, hvad synes du? Ja. Hvad så, hvis man skal til en fest? Hvad for nogle kjoler kan du så sy? Alt. Altså, alt kan lade sig gøre. Alt, hvad kunden synes, at sådan vil hun gerne se ud. Jamen, så nogle gange, så kommer de jo ned med en modeblad. De har set en kjole, eller de har set en kjole på fra Amerika, hvor der har været, hvor de får de der... Ja, Oscar og uddelinger, ikke? Og så kommer de med det, og så sender de det på min telefon. Kan du sy mig sådan en kjole her? Eller gallerpiger, der har set noget på nettet, en eller anden film. Og der tager de jo også billedet. Kan du sy mig den her dragt ud i et, det med gallerpigerne, ikke? Men den skal være med lange ben i stedet for med kort. Det gjorde jeg sidste år. Og så med bar ryg, og så prøver jeg at finde frem til det. Og det er sjovt at få sådan nogle opgaver. Ja, du har jo fortalt, at du har også syet brudekjoler, hvor bruden også havde et anderledes ønske. Ja, hun kom ind en lørdag, ligesom jeg skulle til at lukke, og så sagde hun, jeg skal giftes. Så sagde hun, tillykke med det. Hvad har du tænkt dig? Det ved jeg ikke rigtigt endnu, for jeg vil være anderledes. Jeg vil gerne have syet en sort brudekjole. Så sagde jeg, syr ikke dig en sort brudekjole? Med dit flotte røde hår, så skulle du have noget kongensfarve. Nej, den skal være sort. Jeg synes, hun går et andet sted, hvis jeg ikke vil sy hende en sort kjole. Det endte også med, at jeg syede hende en sort kjole, og så ville hun have med guldbroderi på, for hun skulle have guldsandaler. Og det fik hun. Så det er meget specielt indimellem, hvad for nogle ønsker, der kommer? Ja. De kan godt have set et modeblad eller et eller andet, at den kjole vil jeg godt have lavet. Og så tager jeg mål på dem, og så er det, jeg laver det i stavt, og så retter vi den til. Og ændrer den, fordi mange gange er det jo sådan nogle tynde piger, der de her kjoler på, ikke? Og så kan jeg jo få en dame, der måske er en størrelse 48 eller 50, men godt vil have den kjole.
Og så er det op til mig at sige, hvordan kan det lykkes, så hun ser flot ud. Men kan opgaven ikke også være nogle gange at sy nogle bukser, som måske passer til kvindelige jo, former? Jo. Eller? Jo. Det kan du jo, også? Ja. Jeg har da en dame, jeg syr lange bukser til, og nogle gange sidder jeg og venter, for det tager så lang tid at sy bukser. Det gør det altså. Ja, også, men de skal jo også sidde ordentligt. De skal sidde perfekt, når jeg laver dem. Der må ikke være noget der. De skal sidde mere perfekt, end hvis de havde været nede og kommer ind ad døren, for eksempel med en buks på, som de er glade for, sidder godt, hvor jeg kan godt se, det gør den da ikke, hvis det er det, hun forlanger, at jeg skal sy til hende. Ikke? Men sådan er det jo. Så må jeg bare sørge for, at den sidder flot på hende. Og nu har du så et barnebarn, der skal konfirmeres her om kort tid. 1. maj, ja. Ja. Er det, giver det dig så ekstra stress, at det er barnebarnet, du ser til? Nej. Hun skal bare selv være med over, og jeg skal lytte til, hvad er det, hun vil. Og det gør jeg så. Og så prøver jeg at vejlede hende. Er det så hende, der kommer med den flotteste kjole af dem alle sammen? Det ved jeg ikke. Det bliver bare den, hun synes, at hun godt kan lide. Og så vil hun gerne se ud den dag. Så det er ikke så meget. Nej, det går hun ikke så meget op i, om der er nogen andre, der er flottere eller noget. Nej, det gør hun ikke. Det skal bare være, som hun synes, at hun ser ud. Ikke? Men Jane, når du har dit værksted her i på Kongebakken, du har jo i mange år haft butik op i Sankt Olsgade. Ja. Går du så ikke glip af nogle kunder, som dumper ind ude fra gaden? Jo, det kan man måske godt synes, men så kom de mere ind for at købe noget. Fordi der solgte jeg jo tøj fra Paris og fra Italien. Ikke? Det gør de så ikke så meget her, og derfor gør jeg heller ikke så meget i det mere. Nu er det mere, at jeg syr, der er hovedopgaven. Ikke? Men nej, alle de kunder, jeg har haft siden 1999, de kommer stadigvæk. Og de går til selskab, og de fortæller om, der sidder Jane, og der skal du gå ned for at lave dine ting. Så det er lige så meget på, jeg laver ingen reklame mere, det har været med mund til mund metoden, at jeg har fået kunder. Men er der nogle opgaver, som du synes er sjovere end andre? Der er nogle opgaver, der er sjovere end andre. Hvis du skal reparere en lynlås for eksempel, det er måske ikke... Nej, men det skal jo gøres, så kunden bliver jo glad, når det bliver syet flot i, ikke? Så sådan er det jo. Så jeg laver jo alt, altså syer ind og lægger ud og lægger op, og hvad ved jeg, ikke? Jo, det er jo en opgave. Selvfølgelig er det da ikke det mest morsomste, for folk kommer ned og siger, jeg har prøvet, men jeg kan ikke. Nej, det kan jeg da godt forstå, fordi det er et dødssygt job. Altså, men det skal jo gøres. Og så bliver kunden glad. Det gør de da. Ja. Helt bestemt. Og det er det, der betyder noget. Ja, og vi siger jo også, hvor meget vi tager, fordi... Det skal jo også være, at det kan betale sig for kunden, at man giver de penge for det. Så fordi nogen kan jo gå ud og købe en jakke for det samme. Ikke? Men hvis folk er glade for sit tøj, så også hvis folk har en kjole, der skal ændres, eller en nederdel, der skal gøres noget ved, så plejer jeg at sige, jamen, du skal være glad for dit tøj, for at det kan betale sig at gøre det. Fordi det er jo fjollet at ofre noget på det, hvis man så ikke er glad at bruge det alligevel. Ikke? Jo, for der er jo masser af tøj, man kan købe til ingen penge. Det er der. Billigt og, ja. Og brug og smid væk. Ja, og det kan vi da også komme ud for, Helle og jeg, at folk kommer ind, og så giver, de skal have ændret noget, og så siger, det bliver så meget. Men det er jo mere, hvad jeg har givet for nederdelen. Ja, men om du havde givet 2.000 for nederdelen, eller 200, arbejder det samme for os. Og det, sådan er det jo. Og så er det op til kunden, vil man det, eller vil man ikke. Nej. Så sådan er det. Det kan ikke være anderledes. Men der er jo ikke så mange skrædder i sådan en by som Roskilde her. Hvorfor tror du, det er sådan? Altså det, jeg har hørt, når de unge springer ud, det kan jeg tillade mig at sige, for jeg er ikke ung længere, så vil de jo kun lave nogle sjove ting og nogle flotte ting. De vil ikke sy bukser op, sy lynlås i, reparere folks ting. Det er for kedeligt, og det gider de ikke, og det er der ikke penge i, siger de. Det er sådan det, jeg har hørt. Det er der ikke penge i. Men vi har det sådan hernede. Alt kan lade sig gøre. Intet er for stort eller for småt, uden at vi tager os af det. Så jeg tror, det er derfor. Og så dør de. Eller også så slår de priserne så højt op, så folk bliver forskrækket. Ja. Hvad siger du, Jane? Er der et eller andet, som du mangler at fortælle? Er der noget, som du vil sige sådan lige til sidst? Helle, er der noget, jeg mangler at sige? Jo! Jo, jeg vil gerne sige noget mere. Ja. Nu kan I se det skønne lokale, vi har. Og vi har faktisk plads til, at vi godt vil have noget mere personale hernede. Det kan være en ung pige. Det kan være en flot fyr.
hvis han kan sy, eller skinsyning, eller en smykkepige, eller et eller andet. De skal bare være selvstændige. Og det er ikke, fordi huslejen, de kan sagtens springe ud, for det bliver ikke ret dyrt for dem at sidde hernede sammen med os. Og er det sådan, at I inspirerer hinanden? Ja, det gør vi. Og vi støtter også hinanden. Og vi hjælper også hinanden. Hvis jeg har en opgave, sidste år havde jeg meget at lave, hvor jeg sagde til Helle, det må du altså tage, fordi det kan jeg ikke nå. Og Helle kan have noget, hvor jeg så går ind og hjælper hende. Jo, det gør vi. Vi støtter hinanden og hjælper hinanden. Gør vi ikke, Helle? Jo. Sig nu ja. Jo, det gør vi. Vi har det hyggeligt, og vi har det sjovt, og vi skal gerne have et godt grin hver dag, inden vi kører hjem. Du har jo også fortalt, at du har haft en skolepraktikant. Ja, men jeg har haft mange. Ja. Så får de lov til at lave sådan en ny en til mig, fordi sådan en har jeg jo haft lige siden, at jeg kom i lære inde i magasin. Altså en nålepude. En nålepude. Ja, det var også en af de første opgaver, man fik, at man skulle lave sig en nålepude. Ja. Men hvad kræver det, hvis man skal være skrædder, vil du sige? Tålmodighed. Ja. Og tålmodighed. Og tålmodighed. Det skal du. Jeg har haft en elev en gang, hvor hun kom ud fra en skole, designskole, og så skal de ud i praktik. Dem har jeg haft nogle stykker af. Og der havde jeg døden travlt. Det var nede i Sankt Olsgade. Og så siger jeg til konen, jeg kan ikke nå det. Og så kigger hun jo bagom mig, og så tænker jeg, hvorfor kigger hun så underligt på mig, når jeg siger, at jeg ikke kan nå det? For hun bliver ved med at presse. Kan du ikke? Jamen, jeg kan ikke. Da jeg vender mig om, så sidder den unge pige med begge sine ben op på symaskinebordet, slappet fuldstændig af med sådan. Og der måtte jeg sige til hende, hvis du vil ind for den her branche, så skal du få ild i din nål. Og så nytter ikke noget af det slow motion, for så kan du ikke leve. Så man skal have ild i nålen? Du skal have ild i nålen. Det skal du. Jo, det vi holder meget af hernede, det gør jeg også, det er at brodere. Elsker, hvis der er noget med perler og sådan noget, man kan sidde med. Det er hyggeligt. Og det er vel også noget, der kan gøre det mere personligt, eller adskille sig fra meget, man køber? Ja, og jeg har da også nogle konfirmander sidste år, der købte en af mine kjoler, og så retter jeg dem jo til gratis, ikke? Og så siger jeg, er der noget, du godt kunne tænke dig anderledes, så det bliver din kjole. Og jeg har altid gjort det, når jeg solgte en kjole, så har jeg skrevet op, hvor skal de konfirmeres, hvilket tidspunkt, og så har jeg aldrig solgt en kjole man til nogen andre. Altid sørget for, at det var kun hende, der havde den kjole på. Og så kan de godt sige, at jeg kunne tænke mig at få nogle perler, der faldt ned af mig, og så gør jeg det. Og så finder vi ud af, så tager jeg nogle prøver imellem, hvad er det for nogle perler, de gerne vil have. Og jeg havde en meget sød ung pige, hun sagde, der skal ske noget ved den her kjole. Så siger, hvad har du tænkt dig? Noget med nogle knapper. Knapper. Skal det være sådan, som om jeg har tabt en masse knapper ned af dig? Ja, ja. Og så gik moren ud og drønede ud og købte alle mulige farver for knapper, som hun godt kunne lide. Og så blev de bare syet på hendes kjole, som om jeg havde tabt alle knapperne. Og det var jo festligt. Og det var lidt sjovt, når pigerne selvom de køber en kjole, selv får lov til at være med til også at sige, så bliver det min kjole, ved at jeg ændrer på den. Okay? Men du kommer vel også ud for, at der er nogen, der kommer med en tegning af noget, de gerne vil have. Ja. Hvad gør du så? Så gør jeg det også. Så snakker vi lidt om det, de unge piger, og så får de, som de gerne vil have det. Det gør jeg. Hvis den ikke er for nedringet foran eller bag, så siger jeg, det gør jeg ikke. Den kommer 5 cm højere op. Og så ser moren rigtig glad ud, når jeg siger det, for de har selvfølgelig haft en diskussion derhjemme, ikke? Og det kan man jo mærke. Og så, de skal ligne en konfirmand og ikke en brud. Og de skal heller ikke ligne en på 18 år. Vel, det skal de ikke. Og jeg ved da godt en gang imellem, så sagde min mand til dig stille, det skal du da ikke bestemme. Jamen, hun skal da se sød ud. Sådan er det jo. Det er det, der er formålet. Ja, det er det da. De skal have en god dag. De skal da også vide, at nu har de købt den kjole, og det er den rigtige. Jeg har jo nogle konfirmander, der starter med 6 kjoler, der bliver hængt til side. Og så siger jeg til dem, tag billeder af dem. Og så går du hjem, og bruger du weekenden eller på dage til at se, hvordan ser jeg ud. Og så kommer de ned, så er der lige pludselig kun 3 kjoler tilbage, og lige pludselig så vælger hun den rigtige. Så der er stort arbejde og tager lang tid, at de vælger den rigtige kjole. Og sådan skal det være. Hun skal have en god dag. Tak skal du have. Ja, velbekomme. Helle, hvis man har et barn, der skal døbes, ja. Hvordan skal en dåbskjole så se ud i 2015? Altså, der er jo ikke nogen mode decideret inden for dåbskjoler. Der er jo nogle mennesker, som godt kan lide, at dåbskjolen skal ligne noget fra kongehuset. Og i kongehuset, der har de jo altid mange blonder. Og så, så kan det være sådan en som denne her.
så man er helt blonde over hele kjolen. Og det er som regel, hvis det er en pige, de har, fordi pigerne de må gerne have en masse pynt på. Og hvis faren er med ude og købe kjole, så er det ikke altid, at det er så populært med alle blonderne. Så vælger man en, som måske er lidt mere enkel. Det kunne være sådan en som denne her, hvor der kun er noget blonde i det nederste af kjolen. Men det er ikke altid, at mor og far har afstemt forventningerne, inden de kommer. Så kan man godt nogle gange fornemme en vis misstemning, fordi at pigerne har tendens til, at de gerne vil have sådan en her til deres datter eller søn. Ja. Og så er der en anden model der ved siden af, som... Ja. Kan du sige lidt om det? Jamen det er jo fordi, jeg designer jo hele tiden nye modeller, og denne her, den er lidt anderledes, fordi den ikke har de der læg foran, det vil sige, hvor stoffet det ligger i folder og bliver meget hvidt. Så synes jeg, det kunne være flot at lave en, der bare var glat. Så den har jeg lige lavet, og så er det dejligt at gå og kigge på det nye, man har lavet, så den kommer altså op på Gine. Ja. Jamen så kan man vise sådan en som denne her, og den er lidt anderledes, fordi den er åben foran. Der kan man se det inderste stof, hvor den deler op. Og så hvis man holder barnet ind under kjolen, det gør man jo altid med en dåbskjole, for at det skal se flot ud på billederne, så holder man babyen indenunder. Så deler det sig op på den her måde, så man kan se det inderste stof. Så den er jo åben helt herop til bagpå. Og så kan der være sådan en her, som er lavet af hør. Den er sådan lidt mere enkel. Den har heller ikke helt så mange læg foran. Men ellers det samme princip med, at den er åben bagpå, og så de små betrukne knapper bagpå, som man så også kan flytte, hvis man får en baby senere, som er en anden størrelse, så kan man rykke knapperne lidt. Men ellers så er det også tit, at jeg syr dåbskjoler af brudekjoler, som gerne vil, de vil gerne have, at deres kjole skal bruges til noget, så kan man lave en dåbskjole af den, og så kan den gå videre i familien på den måde. Er der noget gammel overtro i det? Nej, jeg tror ikke. Der er ikke noget overtro. Jo, der er lidt overtro i forhold til at brodere navn i kjolen. Det må man altså helst ikke gøre, før at dåben har været der. Og det stammer jo nok fra gamle dage, hvor der var en større børnedødelighed. Altså, ville man ikke tage noget for givet, så skulle man vente, indtil alt var godt, og barnet var i Guds hænder og var blevet døbt og sådan noget. Så kunne man så skrive det der navn, ikke? Men er det også sådan, at kunden kan komme med sine ønsker her, og I kan tegne noget i fællesskab, eller? Ja, det gør de altid. Eller det vil sige, jeg sælger dem jo også på min netbutik, og der køber man jo bare dem, man kan se på billederne. Men dem, der kommer i butikken, de har tit nogle ønsker til, hvad de gerne vil have, ikke? Fordi det går jo op for dem, at når jeg laver dem selv, og så kan man jo lige så godt kombinere. Altså hvis man for eksempel godt kan lide den blonde, der sidder her, men man kan godt lide den kjole, som har blonde over det hele, så kan man jo sagtens lave en kombination, hvor man har den anden blonde på tværs der, ikke? Ja. Før i tiden, så var der måske en lyseblå sløjfe på drengens dåbskjole og lyserød hos pigerne. Ja. Er der ikke så nogle drenge- og pigefarver mere? Jo, det sætter jeg også på. Det sætter jeg på cirka halvdelen af kjolerne. Men de hænger ikke. Der er ikke sløjfer på dem, der hænger som demoer. Fordi hvis jeg sætter en lyserød sløjfe på denne her, så kan folk kun se, det er en pigekjole. Så de skal jo ligesom være neutrale, indtil folk køber dem, og så kan de sagtens få sådan en kjole, eller få sådan en sløjfe på. Men tit så synes kunderne også, det ødelægger en lille smule at sætte noget farve på de der fine cremefarvede blonder der. Og hvor lang tid tager det der at sy sådan en kjole? Altså det skal jo helst ikke tage mere end en arbejdsdag, fordi så får jeg ikke mine timer hjem, men det kan man også godt, hvis man tager sig lidt sammen, står tidligt op, så kan man godt lave den på en dag. Men det kommer an på modellen. Det kan være, hvis det er fra en brudekjole, den skal syes, så bruger man lidt længere tid på det. Fordi man skal se den kjole, man har fået, og hvordan kan man klippe den, og hvordan kan man bruge de perler og blonder, der nu er på kjolen, så tager det lige lidt længere tid. Ja. Der er jo stor forskel på, hvad pigerne vil have. Nogle vil have noget meget enkelt, nogle vil have, hvor der virkelig er power på. Der kan ikke komme paljetter nok på. Og nogle gange har jeg også været ude for, at de ikke vil have sort skørt. Så har jeg taget det af og sat et lysere skørt på, så de stadigvæk fik den kjole, de gerne ville have. Men der er mange piger, der er til bling bling. Og så er der dem, der bare vil have noget helt enkelt. Og det er som regel gerne fodboldspiger eller håndboldspiger. Der skal det ikke være for tøset. Så det er jo lidt sjovt, fordi så kan de jo vælge, hvad de har lyst til. Ikke? Så moren er meget forskellig.
inden for konfirmationskjoler også. Ikke så meget fra år til år, det er sådan nogenlunde det samme, men, men stilen, der er mange forskellige. Så kan pigerne jo få, hvad de har lyst til. Ja, den er da flot. Det er da en rigtig dansekjole. Nu er jeg jo heldig, hvis jeg kan få den over skuldrene, så må jeg have den på nedenom. Åh, der var den. Sådan. Se, hun er jo lidt mindre end Ginen er, den her unge pige her. Det er en konfirmand, og det her er hendes storsøsters kjole. Hun købte den for 3 år siden nede i Sankt Olsgade hos mig, og nu har hun fået lov til at låne den af sin søster. På den betingelse, at jeg laver den om. Sætter den lige fast her, så den ikke rutscher ned. Der vil hun have det draperet, det skal væk, og så skal jeg hen og finde en rigtig tyk, lækker blonde i hvid, som så skal gå herhen over. Og så skal den hænge sådan her. Så den bliver sådan i forskellige. Så hun får sin egen kjole og være med til at selv at bestemme, hvordan. Der har hun sendt mig på min telefon, hvordan den skal se ud. Og så bliver det det. Så den skal jeg i gang med. Her i næste uge har jeg 3 kjoler, der skal ændres af konfirmandskjoler. Så det er også spændende at gøre det. Ja. Men kan du sige noget om det der med, at det kan ikke betale sig at sy fra ny? Eller? Ja. Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg sælger jo konfirmationskjoler. Og når man køber en kjole hernede hos mig, så får man den rettet til gratis. Det giver man ikke noget for. Og når der kommer en mor med en konfirmand ind, som vil have designet sin egen kjole, så siger jeg tit, det kan simpelthen ikke betale sig. Det bliver for dyrt, for det er kun én dag, man har den kjole på. Og man kan så købe en, der er billigere, og så kan man selv være med til at præge, hvordan skal den se ud. Det vil altid blive billigere, end hvis jeg går hen og designer fra bunden af. Fordi så skal den bygges op i stavt, og pigen skal prøve den 3 gange, før den er færdig. Så det gør jeg meget ud af, fordi jeg synes, hvis jeg selv skulle ud og hente en konfirmationskjole, så ville min smertegrænse være en 2.500, ikke højere. Det skal man ikke. Helst under. Og det er også der, de fleste har en smertegrænse. Det skal helst ikke komme meget over 2.000. Og det synes jeg er okay, og det er fair nok. Ik? Så der skal det lige frem bagefter sælge den på nettet. Det er der også nogle piger, der gør, at gå ind og køber en kjole på nettet, som har været brugt lidt. Så det var fint nok. Så ændrer jeg den bare, så hun får sin egen kjole. Så konfirmanden bliver glad. Det er jo det, det handler om. At hun får en god dag.